Der er forholdsvis meget sølv i det i forhold til andre bornholmske skatte, og så er der også mange engelske mønter. Og det kunne tyde på, at det kunne være en rest af noget danegæld, altså noget betaling til vikingerne, for at de ikke skulle have over i England. Det kan betyde, at man har valgt at gemme skatten væk ned under den her bygning for 1000 år siden.